Hej og velkommen til Nørdens Tips og Tricks nummer 5. Denne her gang der kommer det ikke så meget til at handle om tips og om tricks, men nok nærmere om det at være nørd. Jeg rykker uden for vante rammer og kører til Randers, hvor jeg skal mødes med Morten Buus Andersen. Morten han er lidt af en ekspert inden for belysning af spændende arkitektoniske bygninger. Morten har været i gang siden i formiddags, og nu vil jeg køre op til ham, når jeg lige får pakket det sidste i bilen. Og så glæder jeg mig til at få evigt det færdige resultat med mit kamera. Lad os få pakket det sidste og komme afsted. Ja, så er jeg ankommet til Memphis Mansion, og jeg kan se, at Morten han er i fuld gang heromme i baggrunden, så lad os få tømt bilen og se, hvad han render og laver. Så er jeg landet ved Memphis Mansion i Randers, og Morten han har rendt rundt her hele dagen og gjort klar, og jeg skal lige have en status på, hvordan det står til med den installation. Hvad er status, Morten? Og status er, at det er skrevet planmæssigt fremad, og men det er en smule bagefter. Herinde den blå time, den kommer lidt tidligt af. Kan jeg se, der bliver overskyet nu. Det er altså fineste solskin. Så har jeg glædet mig til, at Thomas skulle komme og få evigt i det her lille projekt, jeg har gang i. Men det vil sige, at vi har en lille smule travlt? Det må jeg sige, ja. Jeg forsøger at tage det roligt. Vi må hellere komme i gang. Det er jo. Meget primitiv løsning på en erstatning for nogle lamper, jeg ikke nåede at få hjem til installationen her. Og så til sådan en midlertidig opstilling, så improviserer vi. Så vi har lige lidt backup lamper, som kan tages i brug, når det er nødvendigt. Og så Morten, jeg synes det drypper lidt for oven. Armaturen, det kan fint klare det. Ja, det er garanteret. Jeg tænker ikke der er meget, der klarer det bedre end det. Vi skal nok lige huske at pointere, at det er jo en midlertidig installation. Det må man sige, det er, ja. Så, der er nogle af de her ting, som ikke gik, hvis det var en levende installation. Ja. Absolut. Ja. Og det er for, at de kan se, hvordan det tager sig ud. Det er et forslag til at vise, hvordan man egentlig kan få to bygninger bare med en. Den har et udtryk i dagtimerne, og så har den et helt andet udtryk i aftentimerne, når mørket falder på. Så man kan få to meget forskellige udtryk på sin bygning, og det er noget af det, jeg vil prøve at vise på det her. Så kan man sige, at med den her installation, der har jeg prøvet at gå all in og virkelig bruge mange armaturer for virkelig at få noget effekt. Senest vi stillede op, der var målet egentlig at bruge så få armaturer som muligt og vise, at less can be more. Så, men nu prøver vi at se lige om lidt, når vi lige får de aller sidste armaturer på. Det begynder at tage sig ganske fornuftigt ud. Ja, prøv at se det. Det ligner jo næsten en helt... det er en vældig flot bygning. Ja. Så kom lyset op på bygningen, og jeg skal lige høre dig, Morten. Er du godt tilfreds med resultatet? Jeg synes, det har været en lang dag. Jeg synes også, at det er kommet til at se fornuftigt ud, det må jeg sige. Jeg har lavet nogle visualiseringer indledningsvis på den her bygning. Og alt i alt så synes jeg faktisk, at det er kommet til at ligne rimelig godt de her visualiseringer. Man må sige, når man laver visualiseringer, så er det jo kun tilnærmelsesvis, at det kan vise det. Så det er altid spændende, når virkeligheden overrasker som ellers. Men overordnet set, så synes jeg, det matcher det, jeg havde forventet. Det er super. Hvis du lige stepper ud af billedet, så kan vi lige prøve at tage bygningen. Ja. Flot tager den så ud.
Så er jeg blevet færdig med en god optagedag her sammen med Morten Buus Andersen, og jeg synes, vi fik nogle gode skud i kassen, og jeg er meget imponeret over hans installation. Så nu glæder jeg mig til at komme hjem og kigge optagelserne igennem, og så få dem lagt online til jer. Så tak for den gang. Vi ses.